Fra Horsens, der vil vi gerne sige tak for invitationen til at komme her, og vi er som sagt et tværfagligt team. Jeg hedder Vibeke Mylien og arbejder som projekt- og uddannelseschef på Horsens Bibliotek. Her er folkeskolelærer, jeg hedder Birgitte Zimmermann Nielsen, og underviser i samfundsfag og dansk i udskolingsskolen i Horsens Folkeskole. Vi får ekstra tid, ikke også? Jo, jo. Det er godt. Vi har arbejdet sammen i Danmarkskanonen, noget af den overskrift, vi kaldte, der er mere, der er samlet os, end der skiller os ad. Og vi har haft sådan en gennemgående arbejdsform, der hedder, en hver ny idé er en kombination af to velkendte. Så vi har kombineret nogle af vores velkendte aktiviteter, og synes vi selv skabt noget nyt, og vi håber, det bliver inspirerende for jer. Og hvad var den her? Ja, altså jeg arbejder jo så som folkeskolelærer, hvor jeg underviser i samfundsfag og også i dansk og innovation. Og der har jeg det grundsyn, at børns billeder kommer af billeder. Altså det vi viser, det vi fortæller dem, det er med til at skabe deres holdninger, deres identitet, deres dannelse. Så for mig som skolelærer har det altid handlet om at komme meget ud og se og gøre og fabulere alle de der forskellige ting, og så tage det ind i undervisningen. Og så har jeg lært lige at kende, og så har vi en masse spændende projekter i gang, og så kan vi jo stille by op til byskole. Og det første, det var kultur, og det er sådan et stort spørgsmål, hvad er kultur? Men man kan sige, det er noget for alle, og det handler noget om, at alle skal kunne være med. Alle skal kunne synes, det er spændende at være i. Og det første var det projekt her, der hedder naboskab, ikke? Og hvem er de nabo? Altså, vi kigger over hækken, og der kan vi se naboen, og vi har holdninger til naboen, men vi er sjældent over ved naboen. Vi ser heller ikke så tit naboen over. Og der kan man sige, at Horsens Byskole er en byskole, hvor der er lige så mange forskellige kulturelle herkomster, som der er i samfundet. Så, og vores nabo er biblioteket, og vi har egentlig, ja, vi har da været ved biblioteket, både som lærer og elever og bruger, men direkte at lave sådan et projekt, der har vi ikke gjort. Og der kan man så sige, at jeg synes, vi skal give i hvert fald ordet til de unge, fordi det er de unge, der har en meget stærk kraft og en stemme. Så det første projekt, vi sådan har arbejdet med, det er, at vi har gjort meget for, at eleverne skulle komme ud. Vi startede med at se en film, der hedder En vej, to verdener fra Heyerdahls Vej i Aarhus, som er en vej, der deler simpelthen to forskellige kulturer på at forstå, hvad det er for nogle karakterer, der er. Og der fandt vi faktisk ret hurtigt ud af at hygge familieliv, troen på det bedste, det er en til alle familier. Så fik vi skabt i samarbejde med Sund By i Horsens, en idé om, at vi gerne vil frivillighedspraktik. Fordi vi snakker, som vi kan også sige omkring Danmarkskanon, der har vi jo så også indsendt nogle postkort, nogle billeder og forskellige ting, og prøvet at finde ud af, hvad er dansk. Og foreningslivet er i hvert fald dansk. Det der med, at vi har en hjælpende hånd, og vi hjælper hinanden. Og så spørger jeg jo mig, er der nogen, der vil hjælpe os, Birgitte? Er der virkelig nogen, vi kan hjælpe? Og så kan jeg godt blive sådan lidt varm i hjertet, jeg tænker, selvfølgelig er det det. Kom, nu skal vi ud og gøre det. Og så har vi så haft en kontakt til Sund By, og vi har fået kontakt til nogle mentorer, som så har givet mulighed for at skabe kontakt til de her mentorer. Vi har jo kommet ud i frivillighedspraktik. Og det har alle elever så fået lov til at melde ind på, hvor de har været på plejecenter, hjælp til min IT, julehygge og forskellige ting. Vi har været ude på Frugt og Grønt, der er et billede af det. Der er sådan et botilsynsprojekt i Horsens, hvor man kan komme, og, altså, hvor forretninger afgiver deres, afleverer deres affaldsfrugt osv. Og så kan man for 20 kroner købe sådan en pose frugt til familien. Og det har de været med til at sortere og dele ud og sådan nogle ting. Og mange af børnene kommer jo også selv og køber dem, så det var egentlig også en spændende vinkel på det. Hvor de kommer meget tæt på det. Røde Kors, Blå Kors har været velvillige. Og det, der egentlig også er det spændende billede øverst, det er, det er en pige, Cecilie, der står og læser tysk faktisk med en ældre kvinde, der hedder Dania, som kommer fra et plejecenter, hun har lavet praktik. Og så spørger hun, hvor vi også kommer til jer. Må de det, siger hun så til mig. Det er selvfølgelig må de det, for det er naboskab. Altså, vi har jo dørene åbne begge veje. Og så kommer de så op, og Cecilie der, det må jeg godt sige, hun er jo ikke særlig glad for tysk, men i det, at Dania kommer op og er med inde i tyskundervisning, og er egentlig gammel tysk, og så taler Cecilie pludselig tysk. Det var også en sidegevinst på det her projekt. Så kan man så sige, hvad har biblioteket og
styrket også i det her. Så man siger, først og fremmest lærer man at kende, og det er så sejt, at cheferne er kommet på gulvet og været med. Det er meget sejt, at bibliotekarerne er med på elevernes impulser. Vi har selvfølgelig været oppe på kildekritisk undervisning. Vi har også fået, undervisning. Og eleverne bliver jo fuldstændig begejstrede i impulsstyret. Nej, har I film, styrer hen til filmen. Har I bøger, styrer hen til dem, har I serier. Så de har bare lånt på den frie måde og slet hjem, som blev kronjuvelerne. Og så kunne jeg blive med med at tale om det her styrkede samarbejde. Og man kan så sige, at det hele rundet op i, vi har lavet en teaterforestilling, hvor vi også har brugt nogle af de her eksempler fra det. Ja, vi snakker jeg for meget. 2 minutter. Vi prøver at skynde os videre. Vi har oplevet i det her projekt, at vi har arbejdet som demokratisk rum, at biblioteket er en aktiv netværkspartner. Ligesom vi giver borgere institutioner og informationer, så kan vi også give dem kontakter til videnspersoner i lokalområdet, og vi kan facilitere mødet imellem dem. Det er en fordel for os, at vi kan gå ind og følge nationale kampagner med lokale aktiviteter. Så når vi har startet fremtidens kolonihave, så synes vi, at den er kendetegnet af de her tre ting. At kulturen er for alle og giver noget til alle. At der er plads til både de røde tæer, hvide duer og de blomstrede tæpper og vandpiberne. At det er, der er plads til forskellighed i fællesskabet, og så er det et rart sted at være. Og det er et rart sted at være, fordi det er et sted, man har lov til at være, det er et sted, hvor man bliver accepteret, og det er et sted, der er givende, både for de 80% og for de 20%. Hvad skal vi bruge resten til? Ja. Jeg har taget noget til her.